ved du, hvor 203 er? Ja, 213. Tja, legenden siger, at der engang var en pige, der genskabte hele universet, så derinde. 213, jeg spurgte om to. Det her har jeg ikke tid til. Fuck. Der er ikke nogen, der gider høre på min historie. Ja, nu må det så være Victor. Men du var jo... Så hvis det var... Det er noget råd, der er så kan det være.